En modedille har ramt hele landet. Farvestrålende kæder, som de her, sælges til folk, der tror på stenens helbredende virkning, men også til dem, der bare synes, de er flotte. Jeg synes, de er flotte, og det er turkist, ikke? Og så matcher de til min BH og øreringe og smykker, jeg har fået på sådan en krøg. Købt på sådan en krøg, og det synes jeg er en dejlig farve, især her til sommeren, ikke? Når man er brun, ikke? Men nu ligger der også en anden betydning i turkis eksempelvis. Det skulle give styrke og mod. Er det noget, der betyder noget for dig? Nej, fordi det er noget, jeg er født med. Det er, fordi jeg synes, de er pæne, og fordi at indtil videre, der har de hjulpet fint nok. Hvad er det hjulpet på? Ham her for eksempel. Unge piger, såvel som de lidt ældre, er røget på dillen. Armbånd som disse langs i tusindvis over disken hos guldsmede landet over. Det går rigtig godt. Det kører ud af, at det er ting, vi skal supplere næsten hver dag, hvor vi skal ringe og bestille ved firmaet, der leverer dem. Pigerne er helt vilde med armbåndene, mens drengene endnu ikke har set lyset. Det siger mig ikke rigtig noget. Du er med til halskæder? Ja. Armbåndene går under betegnelsen Powerbeats. Men Powerbeats er faktisk ikke noget nyt fænomen. Opfundet af smarte forretningsfolk, der har fundet de vise sten. Det er sten, som går helt tilbage, som er urgamle sten, og som er blevet brugt helt tilbage til Mesopotamien, til Østen. I 1864 for eksempel havde mange krigere en lille blodsten med i lommen, da den er meget jernholdig, og den gør åbenbart, at blodet koagulerer hurtigere. Udover at standse blødninger hjælper blodsten også på ejerens selvkontrol. Hjælper det så? Ja, det gør det meget. Hun ser meget rolig ud nu. Ja, det var fået på en god dag. En sten som jade skulle virke mod nyrer og hjerteproblemer. Onyx beskytter og forstærker hørelsen. Og rosenkvarts holder partneren på dydens smalle vej. Men den sten skulle angiveligt også have andre egenskaber. Det er en sten, som bliver brugt meget i dag mod stråler. Især for computerskærme og fra fjernsyn, som tager de skadelige stråler derfra. Men fra land til land tillægger man dog alt for stor betydning. Og så alligevel. Hvis du selv skulle vælge en af Powerbeat-armbåndene ud efter, hvilken virkning de havde, hvad skulle det så være? Så skulle det nok være blodstenen. Den giver lidt styrke, den giver udholdenhed, og det kan jeg godt have brug for en gang imellem. Den virker også mod søvnløshed, som også er nok så væsentligt en gang imellem at få tilstrækkeligt med søvn. Den her sten hedder ametyst, og på græs der betyder det mod drukkenskab, og det skulle hjælpe mod alkoholisme. Ametysten skulle også skærpe koncentrationen, og det er der sikkert mange, der kunne få brug for herop til eksamenstid.